til vores pardanser. Kom. Ja. Ja, giv det godt. Det er godt. Ja, vi fordeler afstanden lidt. Sådan. Ja, og vi skal lægge ud med en vals først. Værsgo til jer og kompliment, og vi starter. Ja. Med det foran, og så er vi klar. Og 3. Stor hånd til jer, det var rigtig klart. Klarer rigtig godt. I rykker lige frem, og vi rykker ud på gulvet, og fordeler afstanden, og så skal vi se en cha-cha. Værsgo til jer. Er I klar til det? Med lidt gut? Ja, værsgo. Skal vi give til ham? Ja, oj. Og vi glæder os til at se jer lige om i næste afdeling. Så værsgo og tak til jer.